Soepie, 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 ah, so ja. Hela shake up the morn, for so scooter be gay for high. Cow, cow, hela shake up the morn, for so scooter be gay for high. Ah, spice, hela shake up the morn, for so scooter be gay for high. Pake bede, hey bede, mass bede, Martin bede, drak me bede. Til hiphop. Mærk på Børneteater den sådan cirka 12. 13. november. Henrik Hass release. Henrik Hass release party. Ja, totalt. Fedt, fordi jeg kommer nemlig direkte ind på gaden. Jeg havde overhovedet ikke forestillet mig noget af det. Vi sidder op til redaktionsmøde, og så skal vi ned og lige tale noget business sammen med hensyn til nogle programmer. Og så kommer vi ind, og så hører vi lige pludselig de her to søstre. Swag Sisters. Swagginas, baby. Swagginas. Swagzillas. Swagzillas, vi kalder det. Så jeg overrasket fuldstændig. Hvor lang tid har I dykket det her sammen? Det her, altså, eller bare os? Altså, som os. Altså, nu spillede vi jo med Monte Carlo i dag, og ham har vi spillet med siden april måned. Marts måned. Og så har vi kørt vores egen ting. Vi har lavet en masse backup sammen i sådan 5 år. Og en masse kunstnere, vi sunger backup, men nu er det på tide, vi får den sidste vores, altså vi er klar. Så det gjorde vi lige, inden vi var til vores release. Vi har ikke spillet det nummer for nogen før. Det er første gang, vi spillede vores nummer i dag. For vi har lovet Toki, som afholder arrangementet, og han ville få vores første koncert. Så det var en overraskelse. Ja, det uanset. Han blev rigtig glad. Jeg fandt totalt godt ind på de rette steder der, og det var sådan, at spille i Nimed. Ja, men, det, men vi har også fundet hinanden rigtig meget. Også med Carlos. Fedt, fedt. Ja. Ja. Det er så svært. Hvad kan man forvente af den her Tak. Aften, ikke ud over jer, eller jer i fremtiden, faktisk. Hvad er nu stået forrest? Du kan forvente en masse, du ikke kan forvente. Jeg kan ikke forvente en skid. Forvente en masse uventet. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Vi skal spille i Bumbehuset den 21. November til Natasha Memorial. Med et knorre, vi lavede, og det var faktisk det, vi spillede. Det har vi lavet til. Right. Ja. Cool. Ja. Natasha. Ja. Der var over 40 års fødselsdag for hende, så blev lige rykket. Jeg skal filme lidt. Og så... Fuck det, man skal blive rykket til Pumpehuset. Det er i orden. Okay, og hvornår er det så? Den 21. Har du taget det med konkurrencen? Nej. De afholder jo sådan en konkurrence. Altså, Kaka var fange og en masse fra... Fedt. Kom fra internationale reggae-kunstnere, de kommer simpelthen og spiller. Mm-hmm. Og så de valgte at afholde en sangkonkurrence. Og der er tre mennesker, eller tre kunstnere, der er blevet udvalgt. Og vi er altså en af de tre kunstnere. Der skal fucking og spille til det her sindssyge arrangement, og oven i pulling vinder førstepladsen 10.000. I har attituden til det, og attituden i din sang til det. Og viljen, man. Ikke lade være. Og viljen netop. Viljen lysten til det her. Vi er klar. Ja, vi er klar. Vi er klar nu. Men vi glæder os til at se jer kaste noget energi ud i publikummet, ligesom der skete lige der til. Vi er heller ikke gået hjem endnu. Altså, vi giver nok for hele. Vi var aldrig hjem. Ja, ja. Jeg vil hjem! Uanset på sin ting. Jeg skal lige op med props. Jeg bor sammen med ham. Jeg skal lige op og være sådan her. Ja. Yeah. Ja. Og Henrik og Amdebøs. Det er bedst at spørge. Vi ses jo nok med om i den her. Tak for det. Sjov på lidt den kærlighed, det koster. Når han kommer til alle, det er det samme, vi slår sig.